Her er huset i Dikkenes. Den kan man frit benytte, når man er på vildmarkskampferie heroppe. Så kan man tage her ind og gå i bad og nyde lidt tv, hvis man gerne vil det. De er ved at blive monteret. Så der er et sofasæt her, som man kan se. Der er et par ekstra køjesenge her ude i gangen her, så der er ekstra sovepladser her nedenunder. Ellers så foregår alt soveri ovenpå. Der er toilet, og så er der også bad. Her der er to bade. Brusebade her, så man kan benytte. Der er et stort køkken. Her holdt i gammel retro-stil. Her er der ved at blive læsset af. Det skal i køleskabet. Og der er et stort spisebord, der selvfølgelig hører til. Hvor man kan sidde og spise 8 mennesker. Huset i Dikkenes er i 3 plan. Og på den øverste etage er der 3 soverum. Med dobbeltsenge og enkeltsenge i. Og der er plads til, at man kan sove 6 mennesker heroppe. 7 mennesker i bedste fald. Men passer perfekt til 4-6 mennesker. Og det er åbne, lyse rum, som er bevaret i den gamle stil. Og der er ekstra madrasser til ekstra opredning, hvis man skulle få gæster. Eller der var behov for måske, at der var 8 sengepladser, så er det faktisk også muligt for en kort bemærkning. Der er selvfølgelig, ikke selvfølgelig, men der er også lidt et fodboldbord her, som man kan spille lidt på. Og der er toilet op ovenpå, bad ligger nede i stueetagen.